Hvad så der? Det er mig så står her. Og i den her video, jeg tænker, at den bliver ikke så lang. Fordi jeg vil egentlig bare fortælle jer noget, jeg synes, der er meget vigtigt i forhold til at få maksimalt loot. Eller maksimale penge med ud fra det her hejst Så jeg har simpelthen lavet forsøg og undersøgt, hvor meget forskellige secondary targets er var og hvor meget de forskellige primary targets er var. Så for eksempel, skal du gå efter at få kokain, eller skal du gå efter at få penge? Hvad mest er mest de to? Altså sådan, så du kan få mest med væk fra øen. Så synes jeg lige, det er vigtigt at pointere, at hvis du er alene spiller, så prisen for guld, den kan være lige meget for dig. Fordi jeg er ret sikker på, at man ikke kan få guld. Jeg har i hvert fald ikke prøvet at få guld. Er, hvor der man ikke skulle bruge sådan et to -man system. Så det synes jeg bare lige, det er værd at have med. Og som I kan se, og I nok kan regne ud, så er guld det, der er mest værd af secondary targets. Men vi havde et problem. Vi startede med, egentlig med at maleri, men vi har egentlig bare bruge det Vi ved, at det var 189.200 hver. Vi slutter med 683.300, og så siger vi 683.300 minus de 189.200, det giver så 494.100. Det vil sige, en taske fyldt med guld af 494.000, det vil sige, at hvis I er to spillere, så gå efter at få fyldt jeres tasker med guld. Men hvis du til gengæld kun er én spiller, så vil jeg sige, at du skal gå efter at få fyldt din taske med kokain. Det er simpelthen 440.000 værd. Jeg ved godt, at jeg kun står 430.000, når jeg er færdig med at tage det. Men det er fordi, at da jeg skulle prøve at komme op, der faldt jeg ned og tog fall damage og mistede omkring 10.000 værdi. Øh, plus minus et par hundrede dollars. Men i hvert fald kokain. Det er 440.000 værd. Det er det, der er mest værd, som ikke er inde i compoundet. Altså, som er et secondary target, som ligger i de der små skuer, eller hvad man skal kalde det, shacks. Så, hvis du er en spiller, gå efter kokain. Er der ikke mere guld, gå efter kokain. Og, hvis I simpelthen ikke har mere guld eller kokain, eller I ikke har noget kokain nede på havnen, fordi I kan godt være så uheldige, at der ikke er kokain nede på havnen, og vi ved jo alle sammen godt, at havnen det er det nemmeste sted at komme væk, så det giver ikke rigtig nogen mening at tage op til lufthavnen for en kokain, fordi så spilder du egentlig bare din tid. Så hvis du ikke har kokain nede på havnen, så kan det være, at du har hash, fordi hash det er nemlig det, der er næstmest værd. Det er omkring 300... 94.000 Jeg kan ikke lige huske det helt præcist i mit hoved Men det står i hvert fald på skærmen Hvor meget er, jeg har fået i min taske Omkring de 390.000 Plus minus Måske 400.000 Hvis I er heldige Det er omkring Og det skal lige siges Alle de her ting De er taget på normal Det er ikke på hard mode Alle priser er i normal mode Og jeg har ikke rigtig nogen billeder af Eller video af Hvor jeg har taget to malerier Fordi jeg har ikke rigtig kunne komme til det Jeg har ikke rigtig haft to malerier på samme tid Men det jeg kan sige det er det, jeg har oplevet med et maleri, det er, at jeg har taget et, jeg har kun plads til to. Altså, det tager halvdelen af pladsen. Og jeg har set, at prisen for maleri, de svinger lidt. Det er sådan lidt afhængig af, hvilket maleri det er, tror jeg. Jeg har prøvet, hvor det er sådan 180.000, og jeg har prøvet, hvor det er sådan 189.000. Så jeg vil, jeg vil, sige på sin en gennemsnitspris, det er måske 185.000. Og 185.000 gange to, for man kan have to malerier, det er, det er lige godt 370.000. Det betyder altså, maleri er kun... Nu har I godt nok ikke set prisen for cash endnu, men jeg kan sige, at det er cirka 10.000 mere, end hvad cash er. Så maleri er det altså også en af jeres sidste udveje. Det, det, er ikke noget, man skal gå efter at få. Og så har vi simpelthen rosin i pølsesætten. Det er det secondary target, der er allermindst værd. Bortset fra, hvis man lige tæller safen med, men safen den er altid god at tage for den fylder ikke noget i din taske. Men udover safen, så, så, er cash det, absolut det, der er mindst værd. Så det er simpelthen det sidste, I Det er en nødudvej. Det er, hvis I ikke har mere guld, for eksempel hvis I er to. Men hvis I er alene, og I ikke har noget kokain, eller I har fyldt alt det cash, der var, eller hash, ikke cash, alt det hash, der var i tasken, så er cash, det, det er simpelthen det sidste, I tager. Fordi det, det vil ikke give nogen mening. Men nu skal vi simpelthen til primary targets. For der er fem forskellige primary targets, så det bliver spændende at se. Som sagt, så er der fem forskellige primary targets. Øh, den der giver mindst, det er en tequila flaske. Den giver 900.000 på normal mode. Og hvis det er på hard mode, så giver den 950.000. Det er fordi, når det er hard mode, så får du 10% ekstra. Så det kan man godt selv regne sig frem til, hvad det giver. Så det siger ikke i de andre. Så er der en ruby necklace, altså en halskæde, sådan en rubin halskæde. Den går for en million. Så er der Beer Bonds, jeg ved ikke om jeg udtaler det rigtigt, det er 1,1 million. Så er der Pink Diamond, 1,3 millioner. Og så er der Sapphire Panther. Og jeg ved ikke, om man kan få den. Det kan godt være, at det er sådan ligesom Diamonds i casinoet. Det er uhyre sjældent, eller også så er det noget, der kun er der under specielle events. Den, men den går for 1,73 millioner, eller 1,1 på hard mode. Øhm, så ja, jeg håber, det hjælper jer med at finde ud af, hvad værdien på secondary targets er. Og så primary targets, det er egentlig ikke så vigtigt, fordi at I kan ikke ændre på det. Men det må måske meget rart at vide, hvad de forskellige ting er værd. Men med det sagt, så tror jeg ikke, jeg har meget mere at sige end rigtig mange tak, fordi I så med på den her video. Jeg håber, I vil ses i min næste video. Og hej hej.